God aften og rigtig hjertelig velkommen til Angora by Night. Jeg hedder Rune, og hver onsdag aften der skal jeg sende tv afsted til dig her fra det her studie af. I aften der er det med indslag, som vi plejer at have, og så er det med en ny feature, som hedder Hvad fanden er det værd? En lille service, som vi laver til jer seere derude, hvor en almindelig dansker kommer herind i studiet og får vurderet gamle ting og sager. Er det noget værd? Kan man tjene penge på det? Og til at hjælpe mig med det, har jeg i aften antikvitetshandler Helge Tørnes. Ind i stuen. Velkommen til. Men også en dus. Ja, sæt dig ned. Ja, det er ikke det noget, du skal sige to gange. Nej vel? Nej. Velkommen til. Antikvitetshandler, fik du sagt, ikke sandt? Antikvitetshandler, jo. Der er nogle gange nogen, der benævner mig forkert, nemlig, og det... Det er antikvitetshandler. Jeg har antikvitetsforretninger spredt ud over hele Jylland. Ja, det har du. Som jo køber og sælger gammel lort. Ja. Ja, der er mange, der gerne vil af med deres gamle skidt og ravelse. Ja. Og så er der andre, der kan se en værdi i at anskaffe sig det, og faktisk bruge penge på at ligefrem købe det. Og så står vi jo der og hjælper, og er det led, der er imellem køber og sælger i det tilfælde. Lige nok. I Tørnes Auktionshuse. Helge. Ja. Du skal hjælpe os i aften. Jeg skal hjælpe med at sætte pris på de gamle sager. På de gamle sager, ja. Jeg kan næsten ikke vente til du får det bragt på banen. Er det en, hvad er det? Er det en gammel skulptur? Ja, det kommer vi til lige om lidt, når aftens anden gæst kommer i studiet. Jeg købte en grusgrav i går i øvrigt. Jamen, jeg ved det godt. Ja. Du sagde det til mig i telefonen. Og du skulle fortælle det til seerne også. Ja, jeg lige købte en grusgrav. Ja, Helge er jo lidt af en levemand. Du gør, ja, hvad du vil. Det kalder du mig jo, Rune. Det, det er ikke noget, jeg selv vil benævne mig som, men altså, man kan da sige, et godt tilbud lader ikke i min næse gå forbi. Lever på steg og champignon, det kan jeg godt lide nemlig. Ja, lige præcis. Og derfor købte jeg en grusgrav i går, hvor der stod en gammel pølsevogn, så det, nå, fik jeg med oven i købet. Oveni? Ja. Både to fluer med et smæk igen. To fluer med et smæk, det er noget, vi kan lide i antikvitetsbranchen. Men du forstår dig på antikviteter, og der skal du hjælpe os i aften. Kom med dem. Er du klar? Ja. Så synes jeg, vi skal sige velkommen til aftens anden gæst, antikvitetsindehaver Lars Elling. Kom Lars du herind, Lars. Kom lidt med dig nu. Der har vi den. Velkommen til. Lars Elling. Helge, Lars Elling. Sæt dig ned. Sådan der. Lars, du er her i studiet, fordi du er indehaver af en antikvitet. En vase. Ja. Og kan du fortælle lidt om, hvad det er for en vase, du har med? Det kan jeg egentlig ikke, fordi jeg ved ikke en ski om antikviteter, men det er i hvert fald en vase, som jeg købt for 5 år siden cirka. Kommer forbi et loppemarked, ser vasen, ja, prisskilt, står 50 kroner. Så tænker jeg, jeg prøver lige at se, om jeg kan putte den ned. Det hele slutter med, at jeg får den for 15 kroner. Det sker jeg på. Jeg vil bare sige, det lægger jeg en ordentlig lort på. Okay, ja. Og i dag... Der har du så besluttet at få den vurderet igen. Ja, jeg er sådan lidt i pengeknæb, ikke også? Så tænker, hvis jeg kan få nogle knast ud af den. Jeg synes alligevel, den er tuigrim. Jeg giver ikke, kan den stå derhjemme. Nej. Så kan jeg lige så godt få nogle penge ud af den. Ja. Og hvad regner du med at få ud af den? Ja, et par tusind ville da lune rimelig godt. Et par tusind? Jamen, det er til at betale gæld af på, fordi jeg har betalt for en rimelig dyr operation, jeg har fundet lavet. Nå, okay. Hvad er det for en operation? For at lave pikken lang. Okay. Så... Der kan man se. Jeg var over i Asien og lige få dobbelt svaberen. Nå! Så du rigtig kan svinge rundt med den? Lige præcis. Ja. Men jeg synes faktisk bare, vi skal komme i gang med den lille vurdering her. Ja, lad mig se på det. Og hvis jeg giver vasen over til dig, Helge, passer du godt på den, ja, ikke også? Ja, på den, ja, det kan du. Så kan du lige få et par minutter til at sidde og kigge på vasen, og du kan vente i spænding herovre. Jeg kan afsløre allerede, den i hvert fald er steget. Et glødt lige. I mellemtiden, så snupper vi lige aftens første indslag.